Ja, det særlige ved novellen for mig, det er, at der er plads til alting i den. At den kan være næsten som en vittighed, eller den kan være som et sørgespil. Og frem for alt jo, at den er kort, at jeg kan godt lide at skrive kort. Så som regel har jeg en fest, når jeg skriver noveller. Det er ligesom et sted, jeg befinder mig rigtig godt.